Og det var altså bare som den eneste, lad os nu bare sige det med det samme. Det var et opgør, hvor Etauer var... Jo, som nævnt, den eneste deltager ude her, så mens vi ser den tilbagelægge de første 500 meter efter 25,7 og kilometeren efter 22,7, og så i øvrigt en notering, som ikke er kommet op for den samlede sejr, men den kan vi jo så forhåbentlig få fuldt op på, så i stedet fortælle lidt her fra dagens derby-kvalifikationer og lige gentage igen, at det er altså sådan, at de tre prøvevindere hos hængsene kom til at hedde Diamant Østervang, Dekanen K og Dortmund, og det er altså i den rækkefølge, at man vælger spor. Diamant Østervang først, det kan gå derefter, så Dortmund. Og så på toerne, der er det altså Diamond is Rough, der vælger, det vil sige som nummer 4, som nummer 5 er det Daytona, nummer 6 Donatello Garbo. Som nummer 7, og altså her fra træerne, der er det Don't Pay the Ferryman, 8 Damien Shadow, og som nummer 9 Demin Cowboy, og så som nummer 10 Dixon Shadow. Og for nu bare at fortælle lidt om, hvad sporene de egentlig har af betydning, hvis vi kigger på de sidste 26 års dansk travderby, så er det sådan, at det helt afgjort er startspor nummer 5, der er det mest vindende. Dem, der har haft startplads nummer 5 i de sidste 26 år i dansk travspor, der har han altså blevet til 11 sejre, en anden plads samt en fjerdeplads. Og så er det jo lidt interessant. Nu fik vi jo en vinder, der havde startplads nummer 12 sidste år i Chock Knock, men det var altså også den eneste, eller blot top 3 placering nummer 2 inden for de sidste 26 år. Til eksempel så er der ikke nogen inden for de sidste 26 år, der har opnået en top 3 placering, hvis man har haft startplads nummer 8. Det er faktisk, selvom man kunne synes, at startplads nummer 1, det er nok ikke så tosset end det er, så er det rent faktisk. De sidste 26 år har ikke budt på nogen sejr til en derby-deltager, der har startplads nummer 1, heller ingen anden plads, og derimod er det dog blevet til 5 af tredje pladser. Så det har unægteligt stor betydning. Afgjort bedste startnummer i forhold til det danske travderby over 3.000 meter er startplads nummer 5 med 11 sejre de sidste 26 år, og så følger ellers med hver 4 sejre henholdsvis startplads nummer 3 og 4. Startplads nummer 2 har 3 sejre, nummer 6 har en enkel, 7 har en enkel, ingen til hverken 8, 9, 10 eller som nævnt indtil sidste år ej heller 12, den kom så med Chock Knock, og så har startspor nummer 11 også sejret en enkelt gang. Så jo, det har så altså sandelig betydning, hvem der får sat sig på de respektive sporpladser i både det danske travderby og naturligvis også det danske hoppederby. Nu kan vi altså så ellers se ham færdiggøre løbet her med program nummer 1, 8 over for Ken Nielsen.